Her kan I se, her er brættet, og her går vi op i rutlænde. Og lige nu er toilettet helt rent og fri. Men så kan man jo sætte sig på toilettet. Så kan man jo sætte sig på toilettet, og så kan man lave rummet lummer, visne, risler. Nu vil vi forsvinde. Nu vil have det væk. Sådan er det væk. Det er magisk. Den kan være sol og rød og brug og rød. Den kan være alle farver. Men den er magisk. Den er meget magisk, ja. Så nu vil vi se en magisk solramse. 1, 2, 3. Hokus, hokus!